helt sikkert glad for, Cornelius i særdeleshed. Vi hørte ham i optakten. Det er jo en sjældenhed i denne her, i hans comeback til Superligaen, at han spiller to gange fra starten, da for kort tid spillede 70 minutter mod FC Midtjylland i pokalen. Ja, vi må bare sige tillykke til Cornelius, fordi han har savnet det her miljø og være en del af det, og hele tiden være udsat for det ene eller andet tvivl på, kan han nu klare det? Hvad kan han bidrage med? Nu har han chancen igen for ligesom at blive den targetmand, som FC København har manglet i nogle af deres opspilsmønstre. Her Randers FC, som fik en rigtig, rigtig dårlig start på Superligaen, men som har fundet en form for stabilitet og også på præstationerne, været ganske, ganske godt med på det sidste i hvert fald. Den seneste halvdel har været bedre end den første halvdel, hvis man kan gøre det sådan op af de første runder af Superligaen. Nu står vi så her i runde 14, hvor Randers er, om ikke i ingenmandsland, men så er der i hvert fald stadig et stykke op til den top 6, hvor vi så småt var begyndt at regne Randers ind i vores forholdsforbindinger til sæsonerne. Der er langt op i øjeblikket. Randers FC træder ind i runden her med 14 point, med 6 point op til AGF, som tabellen er lige nu. AGF, der spiller senere i runden mod Brøndby. Men ikke desto mindre et Randershold, der på dagen kan gøre ondt på alle, og især her i egen hule på en dag, hvor FC København ikke har udebanefans med. Det er ikke sektion 12 eller noget andet, det er stald 12, og det skal vi nok komme til at se nærmere på lidt senere. De udvalgte fra cheftræner Rasmus Bertelsen for Randers har vi her. Det er en enkelt ændring fra start, og det er vel det eneste punkt, hvor vi kan sige, at de ikke er i absolut stærkeste opstilling. Koplin ude med en mindre skade. Oliver Olsen spiller venstre bak på det her hold, hvor Høgh og Dammers givetvis får nok at se til i duellerne med Andreas Cornelius, og hvor Philip Bundgaard er en af de varme spillere fremme. Rasmus Bertelsen, han står lige nu ved vores reporter. Ja, lige netop. Rasmus Bertelsen, du sagde kort i optakten i vores interview, at det direkte spil vil være et fokuspunkt for jer. Vil det være direkte spil hen over midterforsvaret i FC København eller ud omkring Baxter primært? Ja, kan vi ikke sige både og. Og det er selvfølgelig bare et af de våben, vi har. Forhåbentlig kan vi også splitte deres høje pres ad med nogle gode pasninger. Så det handler om at spille lidt varieret, men vi skal i hvert fald også true deres bagrum. Tak. Ja, og der er både Bundgaard, Odeh og så også Lasso Koulibaly, som vi havde fokus på i vores optakt. Nogen, man skal holde øje med. Sandri Putros kan man også holde øje med. Han har også været en del af vores optakt. Han flankeres i VAR. Bilen i dag af Michael Tyggaard og Lars Rix. Og ja, det er altså dem, der skal lede slagets gang. Og de skal lede følgende københavnere fra start. Intet som helst overraskende i Kamil Grabada på mål. Under kamp nummer 100 for FC København i dag. Kevin Dix gør det samme. Spiller i midterforsvaret sammen med Vavro. Roterer lidt på baks. Og midtbanen, ja, det er den samme trio, som gjorde det rigtig udmærket forleden mod FC Midtjylland i pokalturneringen fremme. Der spiller Rooney Badagti, meget formstærke Rooney til højre. Cornelius, som vi har været inde på i midten. Og så lidt overraskende måske Elias Ashouri, der har været ude af truppen de seneste gange, med på venstre kanten. Intet overraskende ved, at Kian Fornuti lige nu flankerer sig Jakob Næstrup. Jakob Næstrup, jeres offensiv spil består meget mere end bare de tre forreste. Men hvis vi lige skal kigge på dem for en kort stund her, hvordan skal de tre finde synergien sammen i dag? Jamen, jeg ved ikke, om det er de tre, der skal finde synergien sammen. Altså, vi skal få sat nogle gennembrud op på siderne med Ashouri og Jelot. Vi skal få sat nogle gennembrud op til højre med Rooney og Pete. Og så skal Lukas, Oscar og den store på toppen, de skal være klar i boksen. Tak. Sidste replik fra Jakob Næstrup. Og der er jo mange relationer, der er mange makkerpar, der er mange ting og sager, der skal fungere, hvis et fodboldhold skal vinde kampe, og det er det, begge mandskaber er på jagt efter nu på Kefeus Park. Vi er i fuld sving med opgøret. Dammers, Høgh og en af de her direkte bolde op mod Lasso Koulibaly, som skal prøve kræfter rigtig mange gange med Elias Jæler. To hurtige spillere. Cornelius, aggressivt af Koulibaly. Aggressivitet, det er virkelig et nøgleord for Randers, hvis de skal have succes. Odeh breder ud til Oliver Olsen, der så skal ind til sit højre ben. Ja, noget af det, som Rasmus Bertelsen har øvet sig rigtig meget på med Randers FC, det er den her fase, hvor man holder bolden på jorden, kommer godt mod feltet. Det er godt, det her Oliver folk. Olsen kommer rundt. Rigtig stærkt er Oliver Olsen. Første chance går til Randers. Og det er en habil en af slagsen. Godt forarbejde af Oliver Olsen. Mange folk i omkring feltet. Randers FC.
afslutningen. Og den strejfer først fra Rapro siden Dix. Og går til hjørnespark. Og det tager Bundgaard. Løfter den ind i det forreste område. Og den bliver forsøgt forlænget. Smart spillet af Bundgaard. Koulibaly igen smart. Retur til Bundgaard. Højre benet på stolpen. Det er Randers, der åbner stærkest. Ja, de åbner stærkest på det, de har øvet så meget på. Rolig spil langs jorden. Mange, der gerne vil tilbyde sig for boldholderen. Truer dybt. Koulibaly klar på de lange bolde. To fine chancer allerede, inden uret havde rundet 2 minutter. Lerager, solid. Helt hårdt frispark af Mikkel Kallesø. Ej, det er bestemt en påtale værd. Godt gennembrud af Jelert. Ja, han får også sin sag for Kallesø i dag med Jelert og Ajeri på den side. Dribleren Ajeri og løberen Jelert. Det her, det er godt Randers spil. Det her, det er klasse. Jeg ved ikke, om det er helt med vilje, at det er skud i mål, men ja, enormt farligt. Og mens vi så det, har både Rooney Badagji og Elias Ajeri taget opstilling. Det bliver Rooney. Ikke nogen god clearing i første ombæring. Vavro kan samle op, Lerager kan det samme. Og så er der åben for en kontra. Afsted kommer Koulibaly. Bolden bliver lige vinklet ud af et øjeblik. Og så kan Ajeri sprint tilbage. Koulibaly holder farten. Super. Super arbejde af Ajeri også. Kallesø. Simon Nordli, Kallesø igen. Fladbold ind, og en afslutning og mål til Randers, der åbner suverænt i hjemmekampen her. Philip Bundgaard, 3,5 minut spillet. 1-0 til Randers FC. Sikke en åbning på denne her fodboldkamp. Super Randers FC-spil. Den ro, hvor med de arbejder i omkring FC Københavns felt, gør, at de til sidst kommer fri. Flot aflevering, og så en hård tværbold. Der dukker Bundgaard op. Altså, vi må bare sige, at alt det, som der bliver arbejdet på træningsbanen, det udspiller sig her. Super vågent Randers FC-hold. Og denne her unge mand, hold øje med ham. Vi kendte ham godt i forvejen. Han kunne jo, hvis det var det, der var opdraget, stadig spille U19 fodbold. Nu er han profil for Randers FC's Superliga-mandskab. 4. sæsonmål. Hvor vi kun lige startede på 14. spillerunde. Og 4. Det var det, han nåede i hele sidste sæson. Så han har gang i en rigtig, rigtig fin sæson. 23-24. Philip Bundgaard. Ja, og det har han også. Dog uden at spille fuld tid, for de har stadigvæk nogle forventninger til Bundgaard, som han også skal opfylde for at være en del af det her Randers FC-hold. Men er helt klart en spiller, som Randers FC også vil komme til at tjene penge på fremadrettet. Det var bare et super start for Randers. De overrumplede til København. Fuldstændig. Overraskede dem også. Oscar Højlund med lidt løs boldomgang. Det går så frispark på Simon Nordli. Jeg skal bare sige, at det, den omstilling, der kommer og senere fører til mål, det er jo efter et frispark i siden hos FC København. Stor afleveringsfejl fra Damas Ajeri. Højlund lægger den til Rasmus Falk. Ja, Rooney. Ja. Der troede Peter Ankersen lige var 10 meter længere frem. Ja, Damas, den er dum, den der. Og det er ikke ret lang tid siden, han lavede ind mod Brøndby her, hvor han glemte at sparke bolden væk, og som kostede en sen udligning. Så man skal ikke invitere FC København ind i kampen med dumme fejlafleveringer. Ja, og igen Randers, der sætter bolden til. Cornelius.
Hjørnespark til FC København. Anders har haft en akilleshæl med at indkassere på dødbolde imod. Lad os se, om FC København har en god recept. Rasmus Falk sparker! Rasmus Falk med endnu et perlemål! Teknisk så utrolig godt sparket. Og så er der udlignet i en ramachansstart i Randers. Hold da ferie, sikken scoring. Det er jo vildt, han gør det igen, Rasmus Falk, efter han lavede et fremragende mål i kamp mod AGF i sidste minut, hvor han også kørte den op i hjørnet, der kommer han ind med flot, flot afslutning. Det er vildt godt, den børn... Er det Bundgaard, der retter den af? Ja, Bundgaard, der retter den af. Super start på den her kamp. Måske også det her, at... Ja, det tager selvfølgelig lidt af den, at det er en afretning. Absolut. Men sådan er det. Trods det, så er det måske et... Det var ikke opkaldt, de også de har brug for FC København. Der rammer den sørme godt. Ja, super. Og jeg har set ham lave et andet mål her i Randers for år tilbage, hvor han som en anden Messi kørte slalom igennem Randers FC's forsvar. Så Rasmus Falk er jo også spilleren, der sammen med Kamil Grabara, synes jeg, bærer det her FC København-hold. Men vi må sige, 8 minutter spillet, og vi har fået chancer og højdepunkter, som vi nogle gange sukker efter i en helt fodboldkamp. Ja, det er super. Det er en åben kamp, og det er to hold, der gerne vil spille langs jorden. Det er også derfor, vi får de her åbninger, fordi holdene er så dygtige til at spille sig ud af de pres. Teknisk stærke og folk, der tør, som Dix her, gå forbi en mand med bolden. Jelert. Og Vavro og Dix, der ikke længere har erfarne Khrutjulava til at bakke dem op. Khrutjulava er ude et stykke tid, men er en mindre operation i det knæ, der i forvejen er opereret og har bøvlet og døjet en masse med Khrutjulava. Cool af Daniel Høgh. Jamen, det er nemlig cool, og det er den udgave af Randers FC, som... begynder at tegne sig som værende det, som skal være fremtiden her i Randers. Boldbesiddende hold. Og det er jo i skærende kontrast til det, som har gjort i de senere år at komme ind i top 6 under Thomas Berg, som var meget mere direkte, som var meget mere duelpræget. Og til gengæld også måske også mere målfarligt, det lange spil. Fordi der er noget, der skal arbejdes på stadigvæk, selvom at Randers FC er et dygtigt hold, så mangler de stadigvæk at skabe de store chancer. Koulibaly, som har været meget aktiv i kampens indledende fase. Hurtig, pågående, driblestærk. Ja, men de er gode til at diktere bolden med, eller spille med bolden. Ih, hvor er det godt løftet frem mod Bundgaard, og så lige kigger nedtagningen. FC København mener, der er offside. Nej, det er der ikke. Det er de to unge Randers. Ja, det er knægte her i samspil. Ja, det er nutiden, det er også fremtiden. Spørgsmålet er, hvor lang tid de selvfølgelig får lov til at være en del af det her setup i Randers. For de er dygtige spillere. Ny variant her, Koulibaly. Det er en lækker spiller at se på. Koulibaly. Optimistisk afslutning, bolden på tur til Bundgaard. Stor folk er selv sagt nede fremme med muligheden i det bagerste område. Mega redning af Grabara. Frit hovedstød for Daniel Høgh. Jeg nævnte lige at nævne det, at Grabara og Falk er de spillere, der bærer holdet. Her må vi bare sige, Grabara, klasse redning. Men have for en mulighed. Se de 5 Randers-spillere opstillet på rad og række her, så kommer der løb, screeninger og andet fra dødboldskuffen. Udadsbrud fra Bundgaard, knaldhammerne hårdt ind mod Indgaard.
Damas. Ivar Vedgaard inspireret. FC København i deres presspil, deres spil med bolden. Det er altså en mangelvare. Det er ikke, altså, de spiller stadigvæk mod et bund 6-hold. Der skal de være bedre til at kunne tage spil til sig. Skift over mod Koulibaly. Kallesø åbner på ydersiden af Koulibaly. Svær bold fra Bjørkengren. Elegant håndteret denne gang af Philip Bundgaard. Men FC København har jo netop haft nævnt til at løse bund 6-holdene rigtig godt. Ja, 8 kampe, 24 point. Så er der en mulighed for Cornelius for at komme afsted. Jeg tror, han er onside, da afleveringen bliver slået. Cornelius meget alene. Også for alene. Ja, godt løst af Damas. Det er meget godt. God berøring, han får på der, Nordlin. De er også udfordret efter København, også på ikke på motivation, det kan jeg ikke sige, men på den ydre motivation. De mangler deres fans til ligesom at give det sidste. Samtidig har de også i tankerne, kan de godt have Manchester United, som står og venter. Det har i hvert fald været et FC København, som har været enormt på hælene. Spillet Nordlin Bjørkengren. Kallesø. Altså, Koulibaly. Det går stærkt. Det er et kombinationsspil. Høj karat. Når man Randers spiller FC Københavnsk, som jeg har set igennem mange kampe, når FC København dominerer op på modstandernes banehalvdel. Det er altså over hos de lyseblå i øjeblikket. Står bare og agerer FC København. Eller undskyld, reagerer på det, der sker. God ro i Randers FC's hold. Det tror jeg lige sagt for tidligt. Den er ude. Jamen, det er jo bare sådan noget ting, der bare tager momentum ud. En enkelt aflevering. Mere simpelt kan det ikke være. Man skal spille bold til siden. Peter Ankersen her spiller sin Superliga-kamp nummer 250. Starten i Esbjerg og så en hav-kampe for FC København. Så han har været udenlands i flere tempi, men kamp 250 i den bedste række i dag. Ja, det er flot tal. Og været dominerende for sin position som højre bak igennem mange sæsoner. Nu er det lidt mere sådan alt efter, hvem der er skadet. Men vi må bare sige, at han står klar hver gang, der bliver kaldt på ham. Ja, det er vel lige før, han har vundet pladsen. Nu er første valg i øjeblikket på højre bak. Ja. Nordli med udgangspunkt helt bredt i venstre skærer sig ind af. Og en helt anden type spiller end Koulibaly på modsatte side, så på den måde trækker de opstillingen lidt skævt i Randers FC. Kallesø der går meget bredt i højre. Får ikke fat på bolden. Jeg kan godt forstå hjemme publikum, der er tilfredse. Det er et Randers hold, der virkelig viser kvalitet i øjeblikket. Høgh træder i bolden. Det er Robotten. Godt spil. Cornelius. Aschuri. Rune Badagji har set Peter Ankersen komme med. Der er masser af folk i feltet, blandt andre Cornelius over bagerst. Her Cornelius. Ja, det er forsvarsspiller Kallesø. Ja, men okay. Ja. En enkelt fejl der fra Høgh. Godt pres af Lerager. Og så bliver det farligt. Det er faktisk en god mulighed. Jeg forstår ikke, hvorfor han ikke bare knalder på mål der. Simon,
Otley og Oliver Olsen her. John Bjørkengren, som har overtaget Lasse Berg Jonsens rolle centralt på midtbanen, men fortolker den lidt anderledes. Mere om det på et andet tidspunkt. Her igen Randers, Kallesø. Koulibaly vender dimmerne rundt, men selv ikke en fodrap. Koulibaly kan løbe det træk op. Ej, det er farligt. Det er farligt hver gang, de er op omkring Koulibaly. Han har et godt blik for at gøre sig selv og sin medspiller farligt. Det her træk, han har fuldstændig sat. Det er Dix. Desværre for ham bliver trækket for langt. Dix, som jo har spillet en stor rolle i de her kampe, hvor FCK har manglet nogle af deres normale midtstopper nu igennem lang tid, der har han virkelig gået ind og taget en stor rolle på bolden, og også været målfarlig omkring standardsituationer. Bjørkengren, du må bare lige Oliver Olsen. Du må tage den af, for det Randers FC leverer. Der er slet ikke spiller, der kommer hen for FC København. Mens bolden lige er hos Grabater, jamen tør næsten ikke give taleretten væk her, for der sker noget hele tiden, men Kieran Fornuti, vi skal lige ned til dig. Hjalte Bo Nørgaard, det står godt nok lidt op på måltavlen, men jeg ved ikke helt, om du er tilfreds med det spil, som I leverer. Hvad skal I gøre for at få et lidt bedre greb om kampen? Ja, men vi skal nødt til at være bedre på bolden, og samtidig når vi ikke har bolden, så er vi nødt til at arbejde hårdere og bedre i vores pres, end vi gør nu. Tak. Ja, utilfredshed. Også fortalt og udtalt via lidt diplomati fra Hjalte Nørgaard. Og de er nødt til at steppe op, de er nødt til at være bedre. FC København, det er de måske her. Ankersen med indlægget. Hele vejen over til Asjuri. Det er et godt indlæg, og det finder Panne Brasken på Lukas Lerager, der som altid støder med frem i feltet. Ja, flot løb, men prøv at se det. Han trækker Kallesø med ind første omgang, og Lerager, det gør, at Asjuri her bliver helt fri. Så det er en god taktik. Så er det bare spørgsmål om, hvornår Asjuri kommer op i nogle af hans dribleture, som jo har været med til at gøre ondt på modstanderne. Går der kun under offside på Koulibaly. Men de skal have Rasmus Falk mere på bolden. Han er jo flow-spilleren også på her, scoringen ja. Mellem benene på Grabater. Flot mål af Philip Bundgaard efter en rigtig fin kombination inden da. Og så denne her godt nok afrettet afslutning, men ikke desto mindre, hvilken flugter fra Rasmus Falk. Afrettet af Bundgaard. Og 1-1. Simon Nordli. O'Day. Ikke nødvendigvis har set i fokus så meget endnu de første 20 minutter. Men han er ofte spilbar og har en god teknik. Smider sjældent de lette bolde væk, så angrebet kan ofte fortsætte gennem ham. Et godt spil, Barbro. Cornelius. Spil. Ankersen er afsted. Ja. Thank you.
Superliga-fodbold hos os. Næste weekend, Vejle mod Lyngby. Vejle, der tabte 1-0. I Farum blev tidligere på dagen havde bolden i mål til 1-1, men vi er var, og det der herfra i hvert fald på en tv-skærm, så korrekt ud, fik trukket det mål tilbage, og dermed sejr til Nordsjælland med smallest mulig margin. Lukas Lerager. FC København trænerstab lidt på skift. Næstrup og assistenterne frem med forskellige direktiver. Ja, det er også omkring de her indkast, som lige skal være tættere på, så Randers FC ikke får lov til at bare spille sig ud af en lukket situation, som de har fået her. Skævert og Damers. Det er god nok. Så det er klart, når de får lov at spille så meget, så skal der også være nogen, der går i dybden. Ankersen, Jelert og her Christian Sørensen. Birger Meling skadet. Det er baksituationen i øjeblikket. Spørgsmålet er, hvem og hvordan kortene blandes, og hvem Næstrup her vælger, når det går løs på onsdag mod Manchester United. Ja, jeg tænker godt, det kan være de to baks, der spiller i dag. Selvom ja, selvom vi alle godt kan se Christian Sørensens kvaliteter, hvad han kan gøre for det her FC København hold, når han er på banen. Først bare til Bundgaard. Det må vi nok sige. 2-3 gange. Ja, og så lige, der kommer han lige om lidt. Der en mere. Stærk, sådan, aggressiv. Ja. Og Vavro bliver inviteret indenfor til slagsmål. Ja, og det er det. 5 fingre, han viser for hver gang, han sparker. Højlund. Langt løb, og i flere tempi bliver der begået frispark mod Oskar Højlund. Men vi er inde omkring venstre bak position. Jeg synes jo, der går noget tabt i Jelert spil, når han skal spille derovre. Hans drive fremad i banen, hans fandelige voldskhed, hans indtrængen i feltet. Men der er ingen tvivl om, at Næstrup har været bange for at bringe Christian Sørensen til spil over for den lynhurtige Koulibaly. Godt Jelert, samspil med Rasmus Falk. Jury, smart kigge væk aflevering, men indgår i vågen, og der er jo et også offside. Der var i den grad klasseforskel, da de to hold mødtes tidligt på sæsonen i Parken, der vandt FC København med komfortable 4-0. Og Anders havde gevaldige problemer. Ja, de har stabiliseret sig siden, og en af de spillere, som har stabiliseret holdet, har været tilbage i komst af Daniel Høgh, midterforsvaret. For det var jo et åbent hus arrangement, hver gang Randers FC spillede. Så var modstanderen inviteret at score et hav af mål. Situationen, jeg mener, inden så skal FC København gå helt op, så gør noget ved det, eller så må de trække sig. Ja, det er skønne spildte kræfter, de går halvvejs op, og alligevel får Randers FC mulighed for at spille sig relativt nemt videre. Godt skift fra Bjørkengren. Kalle Søe utilfreds med, der ikke var spilmuligheder i sekvensen efter. Niveau Olsen, Simon Nordli,
Der kommer dybt. Koulibaly går dybt. Ja. Ud kommer Grabada. Ja, Grabada var på mellemhånd der. Ja, det var han i det tror jeg, han nåede at se ud af øjenkrogen, Lasso Koulibaly. Ja, det håber jeg også. Der var muligheden. Et dybt løb, som skal forekomme. Den er ikke god, men han får roet bod på den. Højt Randers pres. Holder på Cornelius. Peter Ankersen kommer med. Skal Cornelius så ind mod feltet, tænker jeg. Rooney. Ikke meget, vi har set til FC København Superliga. Topscorer endnu i opgøret. Rasmus Falk. Cornelius Falk. Jelert. Kast til Koulibaly's utilfredshed. Jelert. Ja, det er, jeg tror, det er rigtig rart for FC København længere lige have lidt længere boldpassage. Oh. Jelert lige oppe i støvlerne på Koulibaly. Olsen. Ja, Koulibaly, han har god kvalitet. Præsenterer sig flot på sin lejeaftale. Indgår. Gør sig interessant for Randers FC, men gør sig selvfølgelig også interessant for andre klubber, der ser en spiller nu, som er kommet væk fra bænken i Nordsjælland og nu blomstrer her i Randers FC. Det er Jelert. Ja, de skal bare fortsætte med lige at få lidt sikkerhed ind i deres spil. Godt lader Dix. Det er jeg. Jeg synes stadigvæk, de skal søge Asuri i en mod en situation, og der kommer den. Han er altså op i farten nu, mand. Ja. Asuri finder Jelert. Ja, Karlgren skriger, den bold skal væk. Kunne han selv have steppet skridt ud og taget den? Ja, det var det, Daniel Høgh troede. Ja. Og der holder han sig væk i første omgang, for den kunne selvfølgelig godt være blevet sparket ud langt op ad banen af Høgh i første omgang. Men han tænker simpelthen, at det er keeperens, og det er det jo også. Det er jo også keeperens bold. Men han var selvfølgelig i første omgang bange for det lange chip over i bagfeltet. Rooney Badagi, FC Københavns andet hjørnespark i kampen, ud af skruet. Forlænges. Og så kommer Falk igen over en returbold. Der ligger en Randers-spiller, der har slået hovedet. Oliver Olsen. Heldigvis ikke videre af det. Her stod jeg lige sammen med Dennis Vabro. Fordi må vi sige, der ikke ligefrem er en fanalsk støj på Kefauz Park i øjeblikket. Vi kan høre mange af detaljerne i tilråbet, ja, fra trænerne. Rooney flere dybe løb. Ja, det var, hvis vi så lige spoler tiden tilbage til parken, da det blev 4-0, der så vi et af de der dybe løb bag Randers FC's bagkæde, når bolden var i modsatte side. Og det der med at aktivere sig selv, men dermed også at aktivere modstanderens bagkæde til at falde lidt og give plads til FC Københavns spiller foran bagkæden, det vil være fordelagtigt. Så Rooney skal aktivere sig selv, ja. Løs bold fra Indgaard. Skal Højlund, Rooney.
samme gælder jo selvfølgelig også Asuri, når bolden er modsat. Så en lille, lille bitte prøve på, hvad Lasso Koulibaly også kan, for det er ikke bare sådan en luksuskantspiller på nogen måde. Det er en hårdarbejdende, ganske presstærk spiller også. Det er jeg. Det er godt spillet. Cornelius Falk driver bolden forbi. Ui, frispark af Mads Indgaard. Ja, Mads Indgaard skal lige vare sig lidt, fordi han er faktisk i karantænefare. Absolut, den så også hård ud, den der. Bum, bolden er langt væk. Kaster sig ind. Ja, bolden er væk. Prøv så at se den der bevægelse. Op. Det er det. Ah, dem skal han ikke lave så mange af. Nej, det er et stort frispark. Spiller, der lever af sin aggressivitet, pågåenhed i duellerne. Rooney. Ankersen lærer at finde position derinde. Frispark igen til FC København. Også markeret af linjedommeren. Oliver Olsen, der begår det. Ja, det er godt. Nej, det er godt træk. Nordli, der begår det der. Ja. Det er det, som er faren, når Randers FC trækker sig for langt tilbage. Overlader spillet omkring feltet til FC København, så vil der opstå situationer her, eller den her, hvor de er nødt til at lave et frispark. Det tyder på, at FC København har spist sig mere ind i kampen. Gen Rooney og Asuri ved bolden. Det er Asuri ind foran mål, hvor Cornelius ligger, hvor Karlgren også kommer godt ud. Ui, og så er der en anden spiller, der bliver ramt i hovedet her, Rasmus Falk, men henligt og forbrødring de to imellem. Bjørkengren, der lige også går i lidt lavt leje. Ja, ja, fint bedre. Ja, de har svært ved at komme op på FC Københavns banehalvdel nu. Jelert og Schuri. Vavrud accelererer spillet. Peter Ankersen. Rooney. God træk af Rooney Badakci. Lægger den til Lukas Lerager, der sparker. Endnu en afretning. Og mens bolden lige er ude at spille ned til dig, Kian. For så Abdi Rahman, det er jo ikke forventeligt, at I ville kunne lægge det pres på FC København, som I gjorde i de første 5 minutter. Men hvordan skal I prøve at genvinde noget af det momentum offensivt? Vi skal sørge for, at vi får lukket af centralt, så vi er lidt mere kompakte, så de ikke kan spille igennem. Og så skal vi lige have lidt mere styr på vores indlægsspil i forhold til, at vi ikke kommer i undertal i feltet. Og så er det klart, at så skal vi variere mellem at spille på kontra, og en gang imellem holde possession i forhold til at se, om vi kan bryde dem ned. Men lige nu som billede er, så skal vi være skarpe på vores omstillinger i vores forsvarsspil. Tak skal du have. En ganske rolig stemmeføring fra Randers assistenten, selvom FC København havde et fornuftigt hjørnespark. Asuri. Ja, man havde vel gjort hjemmearbejde, så han vidste, der kunne ikke ske noget. Tillid. Og lige præcis en af de situationer her, hvor bolden er i venstre side, hvor Næstrup forsøger at skrige Rooney i dybden. Når først begynder at skrige som træner, så er det ofte for sent. Lukas Lerager, god position for FC København. Her kommer Højlund, og så er det Karlgren, der var op med en stor redning, og han jubler, som havde han scoret i den anden ende. Ja, det kan jeg godt forstå. De bliver spillet fuldstændig tynde og godt indlæg fra Lerager. Der var unge Oscar Højlund tæt på sit første mål. Nej, FC København, de vågnede op. Det her, det er et godt spillet. Det her, det er også et godt indlæg. Og angriber bolden fint, Højlund. Men
lynhurtig reaktion. Ja, på god reaktion. Jeg kan godt lide målmænd, der jubler. Absolut. Det er deres tur til at shine også, jo, når de redder. For det er ikke altid holdkammeraterne har syn for det. Tager det som en selvfølge. Men det her, det var absolut ikke en selvfølge, at den bold skulle reddes. Lærer. Ja, lærer her. Arbejdet godt. Er farlig. Bundgaard. Den er første halvlejs bedste spiller. Ja, i hvert fald i første halvdel af første halvlej. Ja. Forsvundet lidt ud af, og når Bundgaard det forsvinder ud af dem, så forsvinder også noget af Randers FC's offensive tiltag. Når de før spiller rigtig mange bolde fremad, så er det oftere bolde tilbage i banen. Så det er godt? Ja, det er godt. Så skal det stadigvæk foregå frem i banen. Til godt. Bundgaard, lige præcis til O'Day. Forårsene, ja, der finder hinanden. Steffen O'Day. Takles Alier. Ja, virkelig godt. Alier på et kritisk tidspunkt kommer han ind. Og det har fået fart i førerne der, og var dribbet sig på tværs, klar til skud. Og det der bliver liggende, han slår sig i kollisionen her. Ja. Hård takling fra Alier. Ja, en hård blokering. Og der så vi det. Bundgaard og Day får lige sat hinanden op. Og det er manden, der i sidste instans får muligheden for sparket. Men Randers viser lige, at de er stadigvæk med. Det er vel i mange facetter at spille. Lærer, der har hævet FC København. Absolut. På ret kurs i opgøret her. Absolut. Falk indgår Lærer i hård duel. Peter Ankersen. Rooney. Ja, situationen en på en. Skal han? Han forsøgte en bagdørs afdeling til Højlund. Det er rigtig god. Falk. Cornelius er jury herovre. Han har et målspark. Vores folk nede på linjen melder om en intensiveret opvarmning, undskyld, fra et par af FC Københavns reserver. Victor Klarsson, Christian Sørensen. Kan godt være, der sker ting allerede i pausen, hvem ved? Ja, altså det vil da være naturligt, når de lige ser, hvordan kampen udvikler sig her, at de får mere og mere spil på modstanderens bane halvdel. Jamen, så har vi jo set før, så kommer Christian Sørensen ind og gør sit til at gøre FC Københavns indlægsspil farligere, når man nu har fået Cornelius ind, jamen, så skal han jo også fodre os fra siderne. Flot af Oliver Olsen. Meget svær bold for Bundgaard. Og der er server her, og et angrebshierarki, hvor der er flere forskellige varianter. Ham her har måske ikke spillet sin optimale halvleg. Han var rigtig god i de 70 minutter, han fik mod FC Midtjylland i tirsdags i pokalturneringen. Ja, det er så også et spørgsmål at få en spiller i gang igen. Og det op i gear. Og det kommer man kun, når man spiller kampe på det her Superliga-niveau, og så gør sig klar til større opgaver via de her kampe. Asuri igen ihærdigt. Og både Kallesø og Koulibaly til gengæld dårligt afviklet af Koulibaly her. Falk. Cornelius passes tæt op af Damers. Ja, endelig kommer Randers FC's bagkæde lidt højere op. Spørgsmålet er, hvor hurtigt de skal falde tilbage. Det er jo ligesom noget, som Damers og Høgh skal være
opmærksomme på. Det er dem, der bestemmer, hvor dybt Randers FC skal falde. Selvom de kan være bange for de løb, der kommer fra Luni og Asheri og Lea, skal de udstråle mod at gå højere op i banen. Så de der situationer kan opstå. Og det opfanger den svage bold fra Dix. Sender Nordli afsted. Simon Nordli finder her Bjørkengren, der afslutter flat. Hårdt, hårdt presset. Og Grabater dykker ned til bolden. Ja, løs spiller Dix. Afværgende hånd i vejret. Ja, så en god omstilling. Mange, mange direkte løb mod mål. Det er det ikke godt spillet, og det er også godt taget med af Bjørkengren. Og her kan vi måske se, hvordan Bjørkengren fortolker sin midtbanerolle anderledes end Lasse Berg Jonsen. Det er slet ikke sikkert, at han var kommet dertil i så hurtig en omstilling. Nej, det var det nok ikke. Han har nok været spilleren, som har opfanget bolden længere tilbage i banen og sat angrebet op. Bjørkengren, der kom til fra italienske Lecce. Tidligere også i Brescia i italiensk fodbold. 24-årige svenske midtbanespiller. Så FC København, nu skal de simpelthen have fat i bolden deroppe. Nu får de også godt af Ankersen. Dix, Jelert. Flytte lidt rundt på Randers FC-spillerne. FC København, men de har ikke rigtig de der gennembrus afleveringer eller løb. Så det bliver løber lidt ud i sand, deres offensive tiltag. Der kunne man jo godt forestille sig, at Klaarsson også kommer ind med den cleverness, han har i det spil. Ja, måske også en type som Christian Sørensen, der også har, selvom han er back, kan man sige, har playmaker-kvaliteter. Ja, absolut. Når man får lov som en af de bedste dikterer spil, jamen, så er han spilleren, der kan gøre det. Han har en rigtig god pasningsfod og godt blik for medspillerne. Asheri, Falk, Asheri igen. Det glimrende er jo det, og så er der plads i højre side, men det har Dennis Vavro snusset op. Ja, rigtig, rigtig fin aktion fra Vavro. Et minuts tillægstid, så vi er 15 sekunder inde i. Vavro, ja, vi får næsen af Philip Bundgaard. Ja. Jeg må sige, at FC København er vågnet op efter en søvnig og sløj start, hvor Randers FC sad på det hele, skabte den ene chance efter den anden. Så har FC København uden at spille også ind i himlen, så har de alligevel sat sig på kampen og få mere ro på. Det er jo også en kvalitet at have. Jelert over kontant og fair. Takling af Mikkel Kallesø. Det er jo ikke topniveau, vi ser FC København levere. Nej, det var det indledningsvis fra Randers. Ja, det var det. Ja, det var imponerende. Men de har måske naturligt nok ikke helt kunne holde det niveau hele vejen igennem. Første halvleg er spillet til ende. Ham her ser bister og bitter ud, men han scorede et flot mål på en flot flugt, og ham her havde en stor redning og jublede, som var han allerede matchvinder. Ham her måtte også diske op med en stor redning undervejs, men måtte kapitulere over for Philip Bundgaard, der åbnede scoringen tidligt i opgøret. Det har været en rigtig, rigtig underholdende første halvleg for det neutrale blik her. Der er masser at tale om et øjeblik, når Simon Esgaard og Thomas Gravesen har taleretten, og vi glæder os selvsagt til at være tilbage med anden halvleg også.
Randers-spillerne også på vej ind, naturligvis. Og vi kunne altså konstatere for et øjeblik siden, at Ordi Oskarsson ligner en indskifter. Han står også klar nede på sidelinjen nu faktisk til at komme i spil fra anden halvleg start. Og mens vi lige havde kameraet rettet ned i katakomberne, så er vi oppe på græstæppet her, så kan vi se Jakob Næstrup gå. Og i den grad detail instruerer både Christian Sørensen og Victor Claesson. Så det tyder på, at de også kunne komme i spil relativt hurtigt. Rasmus Bertelsen, hvis Randers hold fik en eminent start på opgøret, bragte sig tidligt foran. Han står lige nu nede ved siden af Kieran Fornuli. Og Rasmus, vi ser Ordi Oskarsson løbe på banen i stedet for Andreas Cornelius. Hvilke tanker gør du dig om det skifte hos FC København? Ja, det har jeg ikke noget at gøre med ret mange tanker om. Vi har selvfølgelig snakket om det i pausen, at de kunne lave en anden type deroppe, og han er dygtig, ham der også, specielt måske lidt mere i dybden end den anden, så det skal vi selvfølgelig opmærksom på. Tak. Ud med Cornelius, ind med Ordi Oskarsson, der har scoret tre gange indtil videre i Superligaen. Og jo, det er han jo slået meget fast, må vi sige, første angriber på det islandske landshold. Så det er også bare en dygtig spiller, der har erstattet en anden god spiller. Jakob Næstrup står klar hos Kieran. Jakob Næstrup, Ordi ind i stedet for Andreas Cornelius. Årsagerne til det? Ja, Kroner mærker lidt. Altså, han er ikke skadet, men vi tør bare ikke tage nogen chance. Så Ordi, han kommer ind, og det har også været planlagt hele tiden. Han skal komme ind og med friske ben, så han har været god lang tid. Så det er sådan, det er. Det er fint. Tak. Ja. Lad os lige samle op på det om et øjeblik her, hvor Rune Badagdi sparker direkte ind i nakken på indskiftet Ordi Oskarsson som første aktion i anden halvleg. Og lad os tage ordene for pålydende. Det er ikke noget alvorligt, eller der var ikke noget videre i det end det, men jo ildevarslen i sig selv, det her med at mærke lidt for Andreas Cornelius. Lad os nu se. Man skal passe på. Ja. Spilleren, og det er et godt bytte, man også får ind i Oskarsson. Jeg forsøger at spille bag om støttebenet til Simon Nordli. Ja, de skal ramme sådan en superstart, som de havde i første leg igen. Pausen skulle helst have hjulpet Randers FC. FC København har tabt noget hovedstøds pondus i begge felter, og også i opspillet, men for nærværende lige i defensiven med udskiftning af Cornelius. Koulibaly udfordrer, og de kan så få et nyt hjørnspark og øve sig med. Blokade, som jeg synes har fyldt rigtig meget på FC Københavns midtbane, forsvar og angreb faktisk. Så det ikke nu bliver en bold, der bliver svunget ind i feltet. Det gør det fra Bundgaards venstre ben. Det er lige præcis Ordi, der kommer op og afviser den. Ordi Oskarsson. Ja, det er godt. Bundgaard. Ja. God ting fra Bundgaard. Ikke offside på Nordli. Nyt hjørnes spark. Nej, det går til indkast. Ja, der kan han spille Nordli første gang. Det venter han så med. Og så kan han formsatte scene der, men godt. Tilbage løber også af Jelert. Ja, det er det. Render sig ligesom. Tager styringen her i anden halvleg. God bold. Her kommer Oliver Olsen. Altså, vi kan bare sige noget. Når de rammer hinanden, så ser det rigtig, rigtig farligt ud med de løb, de har i og omkring feltet. Og spiller sig helt til mållinjen her. Klar til cutbacket. Lad os se her igen, Oskarsson, der gjorde god defensiv fyldest for et øjeblik siden. Koulibaly vælger igen den opportunistiske vej mod baglinjen. Så kommer Filip Bundgaard til. Vigga Vafro. Det skulle være hård kamp og direkte drama i kampen om det svenske mesterskab. Det kan man følge med i andet sted. Og vores frekvenser, Koulibaly ind i feltet nok en gang. Genafleveringsskrot tilbage, som er tæt på at blive farlig, og så åbner det for en FC København omstilling. Majori er afsted, men har kun Jelert og Ordi Oskarsson i første tempi. Jeg er nødt til at sige, altså han skal også vise noget nu, Majori. Han har været fuldstændig usynlig i første halvleg. Han er altså en af de spillere, der skal være med til at løfte FC Københavns offensiv. Det her, det er godt lavet af Koulibaly. Jeg må også sige Nordli. Det var så efter en standard situation det her, men Nordli har fundet gode positioner i feltet i dag. Ja.
vores meldinger, undskyld Flemming, ned fra linjen er, at Klasson og Christian Sørensen allerede er ved at gøre sig klar. Det kan jeg godt forstå. Det er ikke skade FC Københavns udtryk med de to spillere på banen. Ankersen rydder op. Ja, Randers er åbnet med et pres og en intensitet, der minder noget om den måde, de åbnede første halvleg. Ja, det er det samme billede, kampbillede. Blokkengren. Godt holdt inde. Ja, det er godt holdt inde, Kallesø. Det er en god aflevering op centralt. Godt lige den ro, hvor med Damers spiller boldene op centralt. Og Bjørken Gren får positioneret sig til at modtage boldene. Det hørte vi også Damers sige i pauseinterview. Vi skal blive ved og finde tilbage til det her med at suge spiller op nedefra. Han er jo hollænder, så må det ikke det. Han har fået ind med modermælken. Indgår. Til Kallesø, fuld tryk på Randers offensiv. Her dyb bold til Koulibaly, så kommer han igennem, afslutter flat. Det er også godt af Grabada. Ja, de bliver flænset op nogle gange efter København. Og det er igen et fremragende løb fra Koulibaly. Ja, så kommer Nordli igen. Rydder sig fri med lidt tunge bevægelser. Ja, men altså, han var virkelig ved at gå ud af sit gode skind. Næstrup, efter de har fået talt om tingene i pausen, så kommer de ud og viser igen et meget, meget initiativløst spil FC København. Udgår Oscar Højlund, og ind kommer Victor Klasson. Peter Ankersen udgår, og ind kommer Christian Sørensen, og det betyder så, at Elias Jelert allerede er gået over i højre side. Han havde en stor chance, god mulighed, Højlund, i første halvleg, men blev reddet af en flot fodparade af Patrick Karlgren. Nu kan der komme nogle interessante dueller, både hvor Christian Sørensen med bolden kan svinge Randers baglæns, men også hvor lynende hurtigt Koulibaly kan løbe på Christian Sørensen. Det bliver interessant. Men vi vil også bare sige, selvom alle tænker, at nu bliver det sværere for FC København med Koulibaly. Han er altså også løbet på Jelert rigtig mange gange. Så, så det er ligesom, hvordan øjnene ser på det, bliver vi alt for fastlåse i vores blik på, hvad det for en spiller Christian Sørensen er. Han er jo ikke en langsom spiller. Nej. Men han er kommet i en boks, hvor han har fået lide, og træneren tror, at du kan ikke forsvare. Og det her, det sætter sig så i... Også i spilleren selv, tænker jeg. Oliver Olsen. De står dybt. FC København. Nordli. Fladbold ind nok en gang. Altså, der er kommet så mange flade stik ind i FC Københavns straffesparksfelt. Jeg rejser mig lige op for at se, om Næstrup, hvad han siger til situationen, men han virker nu meget rolig med sine assistenter. Ja, vi ser, om du lige kan noget andet, mens du er deroppe. Ja. Men i din alder. Hjemmepublikummet kan lige, hvad de ser. Randers har genvundet kontrollen til den i opgøret. Koulibaly. En listig aflevering ind til Nordli. Og nyt hjørnespark. Ja. De gør det godt, Randers, for de her hjørnespark. De spiller konsekvent kort, fordi de godt ved, at de ikke har chance for at overmatche til FC København derinde. Og FC København lærer dem spille kort og alligevel komme ned til baglinjen, mållinjen. Bundgaard. Den går helt overbær, snarere lærer jeg har fornemmet, hvor bolden lander. Kallesø udfordrer. Og nyt hjørnspark som ind, bare fra modsatte side. Ja, der ligger noget i luften, sagt. Det er lidt for lidt, at Jury har givet ind i offensiven.
godt forstå, han ser lidt sådan trykket ud. Og det var Olsen, der rager godt i vejret. Også med i feltet. FC København med samtlige folk nede og forsvare. Tæt, tæt inden under Kamil Grabaters målramme. Han kan ikke rigtig komme ud. Til gengæld ser Sandy Putros et frispark et sted. Ja, det var ind omkring Grabater. Sandy Putros her, der i øvrigt kommer i vores studie efter kampen. Han har haft en relativt nem kamp, og i den nemme kamp har han gjort det rigtig godt. Vavro. Op mod Klaarsson, der begår frispark. I luftduellen med Daniel Høgh. Man kan nu lægge lidt mere mærke til, hvordan Randers FC går ind og dækker. Ja, okay. Cornelius her. Ja, afbrød der flere. Ja, altså Randers FC skal forsøge at beskytte sig selv ved at sørge for, at FC København ikke kan komme ind og spille centralt. Og det betyder, i FC Københavns opspil, der går Randers FC ind og går tæt på Rasmus Falk, så han ikke kan få fat i bolden. Koulibaly igen i gennembrud, og det er godt kommet tilbage af Christian Sørensen. Frispark selvfølgelig til den indskiftede vensterbak, der slår sig. Nej, det så nu ikke så alvorligt ud herfra. Tunnel på Dix pågående her, fordi trådt ind, tror jeg, på Christian Sørensen. Trådt. Taber den første duel, men kommer godt tilbage. Koulibaly, hvor har han vist prøver på sit repertoire? Jeg talte faktisk med ham inden kampen her, og I talte jo også om ham i studiet. Jeg spurgte ham, hvor ser du dig selv? Hvilken position sætter du dig selv på om 5 år? Så sagde han, som 8'er, inden centralt. Og ja. Det er også sådan, han i sin tid kom til Nordsjælland. Det var faktisk som 6'er, og 8'er også. Han er hentet til Randers som kant. En brik, der manglede på holdet. Den her udfordrende, tempofyldte kant. Ja. Det er Kallesø, som også har gang i en god kamp, udfordrende fra sin højre bakposition. Godt lavet. Her Klaarsson kommer fri af presset ved en godt træk. Bjørk Gren er nødt til at lægge ham ned. Jeg prøver at lægge mærke til at få muligheder FC København nu for at få at spille ind i banen. For at gå udenom. Det er så en fordel for Jelert. Rooney. Godt spillet til Rasmus Falk. Christian Sørensen. Løft jer, og det betyder, kan I så se at komme fremad. Rasmus Bertelsen i instruktion til Randers-spillerne. Igen solidt af Mikkel Kallesø. Kigger over mod Simon Nordli. FC København, når vi fremskriver kalenderen frem mod slutningen af november måned. Nordli. Ja, den gik han efter. Gik han efter fra start, Nordli. Når man ser den måde, Nordli fortolker den her venstre midtbaneposition i Randers 4-4-2, så er det jo, og det har også blevet nævnt tidligere,
Det er ikke så svært at genkalde sig, hvordan Mathias Greve fortolkede samme rolle på holdet i sin tid i klubben her. Det er du ret i. Det er lidt lille smule tunge tråd. Absolut. Super teknik. Uden dog, at Mort lige nu har ramt det niveau, som Greve tilførte. Jordan Larsson er ved at gøre sig klar. De tøver ikke med indskiftningerne i FC Københavns lejr. Koulibaly. Olsen. Altså, de kommer tæt på mål her. Nordli, flat spark, Nordli! Vi har lige talt om Simon Nordli, og her stråler han. Og bringer Randers på 2-1. Og så er der mål til Randers FC, som slagsangen lyder. 2-1 til hjemmeholdet. Det er simpelthen en logisk konsekvens af det, vi har set i det sidste tykke i kampen. Så de kommer tættere og tættere på mål for at spille sig længere og længere ind i feltet. FC Københavns forsvar kommer på hælene. Og den her gang, der bliver det altså straffet hårdt. Sande på et stykke tid siden, der lå noget i luft. Og det er Randers FC, der samler det op. Så kun, men jeg synes, det her, det har vi set ofte i starten af anden leg. Spil langt ind i feltet, så kommer afslutningen. Ja, for når man kommer derind og kombinerer, så vil forsvarets rolle jo også være, men man er nødt til at passe på, for ellers går man straffespark. Ja, og vi kan næsten lave en hel pakke af gode billeder, hvor Randers FC er trængt ind i det område af banen her på FC Københavns højre side. Det er Simon Nordli ofte, som er spilleren, der gør sig spilbar ind i feltet. Og får de rigtige bolde at arbejde med. Og her gør han det færdigt. Super godt Randers FC spil, og en super god Randers FC periode igen i starten af halvlejen. Ja, han havde en stor chance allerede i, var der spillet halvandet minut eller sådan noget, ja. Opgøret her. Og ganske nærgående bold, der blev rettet af, og to FC København spillere og strøg udenom målrampen her. Ramte han plet, 2-1, en halv time tilbage. Og Jordan Larsson skiftede ind i stedet for Rooney Badagji. Men Randers skal jo ikke stille sig tilbage og være tilfredse. De skal videre. De spiller også. Nogle fine bolde. Stresser FC København. Ja. Det er godt spillet. Kan de nu, FC København, kan de rejse sig? Kan de få energien ind i holdet? Ja, og så kan man sige, i en situation, hvor man skal have energi ind i holdet, der plejer man jo lige at kunne tanke et par enkelte procenter fra sin medlevende udebanefans. Ja. Det er der ikke. Der er gabende tomt, og det er en faktor. Ja, det er en faktor. Den ydre motivation, man også plejer at få, at en stor fanskar, den er simpelthen ikke til stede i dag. Så de må klare sig selv. Det har de ikke været gode nok til, FC Københavns hold. Jeg må sige, det har aldrig peaked deres spil. De er kommet ind i kampen, ja, men uden at det blev en rigtig prangende. Rasmus Falk sagde det også i pausen. Ja, vi kom tilbage i kampen, uden at det er rigtig godt. Nu skal de rejse sig igen. Måske har Jordan Larsson nøglen blevet hævet i, at Jørgen Bjørngren frispark er helt bestemt. Ja. Han forsøger at kamuflere det. Bjørngren. Er han sønder her? Trækker ham trøjen i lang tid herfra. Ja. Ja, så er det her. Ja, altså, Ingaard, der kommer ind her. Og bliver partner i crime. Christian Sørensen. Det er en god mulighed for hans venstreben. Det klør og krasser også i Vavros højre brist for at få lov at sparke. Den ligger umiddelbart bedst til Christian Sørensen. Det er også sådan en ting her, der skal til. Ud af ingenting. Ja, Christian Sørensen med et godt spark, som dykker. Men dykker lige akkurat for sent til at komme ned under Carl Grens overlægger. Kvalificeret afslutning.
frispark til Koulibaly. Ham får de altså ikke styr på i dag, Koulibaly. Bertelsen henne ved fjerdommer Peter Kjærsgaard. Jeg tror ikke, det er i 19 sekunder for Peacock Farrell, han er henne og vende, for det var fra seneste runde. Men måske mængden af frispark, der bliver begået mod Koulibaly og de her situationer, hvor han bliver bremset. Det der, det vil Randers FC gerne have. Og det åbner jo en dør for Brøndby til at kunne gå forbi FC København. Ja. I morgen møder AGF. Silkeborg tabte et skridt ved at tabe mod Viborg. Den eftermiddag Nordsjælland melder sig i nogen grad tilbage med sejren hjemme over Vejle. Ja, det bliver super spændende. Og Randers? Ja, de er ikke for alvor tæt på top 6 endnu til det helt relevant at tale om, men sikkert skal det vil være, men hvis de skal sejre. I forhold til, at de var akut nede i ryggens fare på et eller andet tidspunkt på min skala, med den måde, de agerer på banen, så må vi bare sige, at tingene har vendt Randers FC's vej, og de har fået nogle virkelig vigtige sejre, som har gjort, at udviklingen stadigvæk kan pågå med et positivt mindset for Rasmus Bertelsen og spillerne ind på banen. De vandt 1-0, Randers, da FC København senest var på besøg. Det var i april i mesterskabsspillet. Der var Jury så drøner fremad og finder Victor Claesson, som lipper den flot ind. Nej, var det godt. FC København svarer så effektfuldt og skarpt tilbage. Indskiftet Victor Claesson, og så bliver der stille i Randers. Men jublen, ja, den er også afmålet for FC København, er indebrændte. De vil mere 2-2 i denne her underholdende kamp. Jamen, det er jo et super indslag her for Claesson. Det her, det er et godt spil af Vavro, sikkert sat videre. Den her individuelle kvalitet, der ofte har reddet FC København, når det ser sortest ud, den ser vi igen her. Claesson fremragende lagt ind. Fint tempereret aflevering fra Ejshuri. Første gang, han ser noget positivt for ham. Og det der, det er altså en mand, der kommer ind på bænken og siger, okay, I kan godt regne med mig. Hold da op. En coolness og effektivitet. Og forståelig frustration hos Daniel Høgh. De havde kampen lige, hvor de ville have den. Ja. Men FC København viser topklasse og svarer tilbage. Game on, som man siger. Og vi har en fjerdedel endnu i Randers. Frispark til Kevin Dix. Men fra kæmpe glæde og eufori på lægterne her til stilhed. Publikum skal også lige ryste den her FC København udligning af sig. FC København maler videre. Ejshuri kommer Christian Sørensen styrtende udenom. Falk. Godt lagt af Claesson. Ja. Med det samme. Den gode indbyrdes forståelse af Falk og Claesson. Ja. Der er bare forskel. Kæmpe forskel på det. Højlund kan præstere, og så det er Claesson, der leverer. Naturligt nok. Men det er også en øjenåbner for Næstrup at sige, der er altså ikke nogen lette kampe. Vi er nødt til at bringe vores A-kæde for også at dominere en udkamp mod Randers FC. Christian Sørensen nu med hjørnesparket. Lerager kommer på den. Hjørnespark til københavnerne. Men må ikke de nu har fået kampen derhen, hvor de gerne vil have den? FC København, nu er det dem der. Ja, det ligner i hvert fald kampbilledet fra første halvleg. Store, store udfordringer for FC København i starten, og så kommer de mere og mere ind i kampen og kan trykke Randers FC længere tilbage på banen. Det er lige, sådan ser det ud lige nu. Christian Sørensen nok en gang. Vavro op, og så skal der scores! Ja. Så fører FC København. Nej, den bliver kaldt tilbage, og den glæder mig til at se igen.
Så den lille finger været fra Odi Oskarsson. Han mener ikke, han er offside. Nej, den ser jeg er også i tvivl. Det må jeg blankt erkende. Det bliver interessant, det her. Se om Oskarsson er offside her. Er der lige et højre ben i offside? Nå, der rører Dixon måske igen, og så er der klar offside. God nok. Ja. Men den skal selvfølgelig lige tjekkes efter. Måles op. Og så videre. Daniel Høgh tager sig til baglåret. Ja, det ville være trist. For Randers FC at skulle mangle Daniel Høgh. Ikke kun i resterende del af den her kamp, men i resterende del af efterårets kampe. Og Sandy Putros, som vi har i vores studie efterfølgende. Det ved jeg ikke, om han er med på at tale om denne her også. Det kan jo godt være. Det håber da. Men han er gæst og var jo også en bærende del af vores optag med det her interessante indblik, som Kieran Fornuti har fået i hans og teamets arbejde. Og den er åbenbart ikke så klar tydeligt, at den kan affærdiges på et øjeblik. Sådan jeg lige husker det. Ja, men så er der offside, og så var det åbenbart Dix berøring på bolden frem mod Odi Oskarsson, hvor det så blev strafbart. Det må vi spørge Sandy Putros om. Ja. Lad os se den igen her. Han er ikke offside der. Rører han den der, Dix? Det er jeg tvivl om. Så må det være på den første, for er der offside i anden omgang i indspillet til Dix? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Offside er dømt, og vi er for længst videre. 2-2 fortsat. Godt lavet. Godt lavet af Oskarsson. Inden om aflevering til Jordan Larsson, så han ikke er inde. Karlgren! Ja, vi skal. Chip! Mål! 3-2 til FC København. Og nu er det Randers, der appellerer for offside nok en gang. Jordan Larsson, som har behov for en succesoplevelse, et berusende øjeblik. Det er chipfest. Det er super chip. Hele vejen igennem. Vi så Larsson også et lækker, lækker chip mod Vejle tidligere på sæsonen. Og nu får vi noget, der også ser lækkert ud. Det her, det er godt spillet, og der er ikke offside. Er der ikke det? Nej, nej, jeg tror Høgh længere. Høgh ligger helt op bag, og prøv at se der, hvor roligt han kommer ned mod sin landsmand. Bob. Ja, altså, vi snakker om det. Den der individuelle kvalitet, som FC København kan skifte ind. Det ligner et berøring, hvor han lægger den til rette for sig selv, bliver en eneste skidt. Men det er så godt skovlet ind. Ja, ja, det er lidt skovl, men dog, den må han gerne vil score på, det er chippet. Bum. Der er ikke offside. Det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke, der er. Så. Fint. Fantastisk slået tilbage af FC København. Det er to, der startede på bænken, der har katapulteret FC København tilbage front. Først Klaarsson, og så Jordan Larsson. Og se Jakob Næstrup dernede med vanvittig jubel. Ja, selvfølgelig, for han kan da også godt se, at hans hold har været i store problemer og slet ikke fundet ind til noget af det, som har kendetegnet dem i længere tid. Og det, der skulle man så lige. Han kan også klappe sig selv på skulderen, kan man sige, med sine indskiftninger. Satset selvfølgelig ved at lave kvaliteten sidde på bænken fra start, men da der var behov for den, så fandt han også de to S'er frem og sendte dem på banen. Ja, den er over for Randers FC. Ja, som har synes, man har domineret og spillet så godt og spillet ind i de rigtige områder. Spillet med ro i opspil, flade bolde. Gode positioneringer, og så står der 2-3 på måltavlen nu. Så nu kan FC København, også med Klaarsson, Falk, begynde at spille anderledes. Kommer FC København nok en gang, Elias Ashouri. Christian Sørensen ind til Jordan Larsson. Så er der en offside her. Ja, Karlgren. Jeg forstår hans frustrationer. Han får god kort for at brokke sig ud mod linjedommeren. Offsiden er der herude på Asuri. Jeg forstår
forstår ikke den frustration. Og selvfølgelig er der offside. Det er det. Hvad skal han med? Hvad vil han med? Høgh har problemer igen. Næstrup vil have sin spiller ud. Man kan godt se, der er et spil afbræk nu. Karlgren for gult. Så skal jeg love for, at der er improviseret time-out ved J. Næstrup i FC København. Ja, han har også råbt sig hæs de sidste minuts penge. Ja. Men nu har han spillere fra A-kæden. Nu skal der komme mere ro på. Ajuri skal også vokse nu med dem, med de spillere, han har omkring sig. Så der kan falde lidt mere ro på Næstrup. Jeg kan se Al-Haji Kamara være klar til indhop for Randers. Store angriber. Og Hugo Andersen står der også, og det kan vi så tolke, at Daniel Høgh ikke kan fortsætte. Steffen O'Day udgår, og det er erstattet af Kamara. Høgh også fra banen erstattes af Hugo Andersen, og så står Mikkel M. Pedersen også klar. Og det er Simon Nordli, der har spillet så godt med, så farlig og bragt sit hold på 2-1. Ja. Der på relativt kort tid har forvandlet en succes til en bitter smag i munden. Han har spillet en god kamp alligevel. Men sikkert da en vild vending. Det må vi sige. Et kvarter tilbage, knapperne op. Underholdende kamp. Lad os lige komme ned og få en mikrofon i Randerslejren. Fatah Abdirahman, hvad skal de her tre indskiftninger signalere for jer? Det skal være med til at få noget mere energi ind. Det så om efter, vi skruede til 2-1, at vi blev lullet i søvn, og så blev vi straffet på det relativt promme. Så nu har vi sat tre ind for at se, om vi kan forhåbentlig få lidt mere energi ind og kan trykke dem igen. Tak. Godt. Jørgengren og et afrettet spark fra Bundgaard, der ikke helmer, har hørt trænernes kald på mere energi. Der er ingen tvivl om indskiftning af blandt andet Hugo Andersen, har de fået en trussel her. Ja. Bundgaard, Kamara her, den stolpe! Gigantisk Randers mulighed. Indgaard kan næsten ikke bede mere. Nej. Og vi kan også se det på ham. Store frustrationer, selvfølgelig. Kamara på tværs, og det er det frit hovedstød fra 3 meters afstand. Det skal være kasse. Nej, for en hel. Kæmpe stor chance. Amori, keep it! Okay. Sagde du, jeg har anden gang på stolpen i den her kamp på Randers FC. Koulibaly. Ja, han gør, hvad der passer. Den går, der hurtigt skal ryste. Afbrænder han af sig. Bjørkengren kigger dybt. Ikke i øjnene på Sandy Putros, men rammer ham ikke desto mindre. Philip Bundgaard. Mikkel Pedersen. Han er ikke ude. Indkast i stedet. Oliver Olsen. Damos. Ja,
Arm på bolden. Markerer Sandy Putros. Jeg tror, han lige får et hinder en af assistenterne. Tæt på bolden! Mads Indgaard. Koulibaly får ikke noget frispark. Klaarsson, Ole Oskarsson. Ui, stor fejl. Hugo Andersson, Jordan Larsson. Ja, som forsøgte at vippe den hele vejen over til landsmanden. Victor Klaarsson. Minutter tilbage. Vi har fået alt, hvad vi kunne drømme om, og lidt til i virkeligheden på ja. Kæfhøjs Park den her eftermiddag. Og vi har også fået en mesterskabsfavorit ud i tårne. Men de rejser. Ja, man behøver ikke være knockoutet, fordi man er i tårne. Absolut ikke. Der har været telt og talt over dem. Alligevel er de kommet flot tilbage. Førende 3-2. Uden egentlig at have været ovenpå her i anden leg. Så er de med deres individuelle klasse lige sat skabet på plads, og 3-2 er noget af det, som gør rigtig ondt på Randers FC. Der vil synes, de har spillet en rigtig, rigtig god kamp på mange af de parametre, de øver sig på til dagligt. Det er ikke overstået endnu. Bundgaard, frispark, dårligt eksekveret. Kallesø, Koulibaly med det samme dobbelt, og nærmest trippeldækning på Koulibaly. Oliver Olsen. Bundgaard opsnapper bolden. Indgaard. Mikkel N. Pedersen. Okay, godt lavet. Bundgaard bremses af Lea. Nej, der er intet. Og så kan FC København komme afsted i en omstilling. Christian Sørensen. Træder lige på både kobling og bremse. Jeg kan godt forstå. Bedre at bringe bolden i sikkerhed her. Nogle af de boldsikre spillere, Klaarsson og Falk. Randers OB igen mod afslutningen af måneden. Og, ja, hvis det kan leve op til underholdningsværdien her, så ja. Er vi glade. Nu ser vi, om OB får fornyet tro på tingene efter skifte på trænerpositionen. Hvad sker der her? Oskarsson er afsted. Ja. Bundgaard breder ud. Mikkel M. Pedersen. Vavro på bolden. Indgaard her. Ja, kikset. Forsøg på flugter. En fin lille pres, som Anders får sat sammen. Ja, de er ikke kastet håndklædet for at blive boksesproget. Olsen, Glenn Pedersen. Ja. Det er virkelig bare en fordel, tror jeg, har spillet den ukompliceret ned ad linjen. Ja. Langt løb af Dix. Super aflevering af Dix. Sender Jordan Larsson afsted, så er Suri fri inde på midten. Hvor er det godt spillet af FC København, og hvor er det endnu en mega redning af Carl Green. Asjuri med afslutningen. Ja, flot og effektivt omstillingsspil fra FC København. Selvfølgelig skal der være kasse. Jeg er ingen tvivl om det. Vavro, er det tid til et Vavro langskud? Ja, det er det. Og den knækker og brækker. Uff. Uha.
Og det er så ubehageligt for en målmand, når bolden er så urolig i flugten ind mod mål. Hopper lige inden. Hvad er det? Brækker. Det der. Og sådan. Det er fin aflevering. Det her chance er en her. Rigtig, rigtig god aflevering. Prøv at se hvor. Ja. Stor chance. Hvis vi så den, var der udskiftning i den anden lejr. Det var gået ind, og det må være en ærgerlig Mads Indgaard, ikke kun på grund af resultatet, men også på grund af hans store, store hovedstødschance, hvor han hættede på stolpen fra klods hold. Han går her, udskiftet ind med ghanesiske Ernest Agiri. Ja, vi har hørt den unge mand før, hvor meget han lever sig ind i det. Han fra Christian Sørensen, går taget ned af Larsson. Jeg holdt fast i bolden. Det kan de ikke. Det er Jørgen Gren. Første aktion fra Agiri vellykket. Og der er jo altså masser af tid for Randers FC til at få point ud af det her. Og Agiri er et fint kort at kunne smide ind. Vi var lige ind centralt nu. Jiri umiddelbart ud på højre kanten. Kallesø hærdigt løbet op af Kallesø. God lille, godt lille touch. Dix for at få den. Der måske også brede i duel med Ole Oskarsson. Godt forsvarsspil. Spil bolden fremad. Ja. Fint. Ja, de havde Brøndby ude og hængt til tørre for et par weekender siden. Endte med 2-2. Og her har de også i den grad haft FCK hængt til tørre, men står måske med 0 point. Når kampen slutter. Kamara. Bjørkengren. Bolden ud af spil, og FC København bringer en af fremtidens potentielle stjerner på banen. Udgår Elias Achouri, som lagde flot op til Victor Klarssons mål, men ellers har spillet en ganske anonym rolle. Ind med 17-årige Victor Froholt. Ind til Superliga-debut. Første gang, han er med i Superliga-truppen. Debuterede og scorede mod Lysing i pokalturneringen. Vi ser Achouri. Med store frustrationer. Og det kan man synes er lidt unødvendigt, når holdet fører 3-2. Ja. Men ærgerlig over egen indsats, må vi formode. Han koger indvendig over at blive taget ud. Men måske også, som du ser på der. Frustrationen over ikke at levere det, han normalt kan. Kamara glimrende taget ned af ham. Olsen. Koulibaly. Ja, vi må tage den af for Randers FC. Så de ufortrønt spiller de videre. Og FC København beskytter et resultat. Olsen. Det ser så fint der, Vavro. Ja. Niklas Pedersen, 2 minutter. Knapperne op, men der vil givetvis være lagt 5 minutter, eller noget den dur til. Måske mere. Ja. Damas. Hugo Andersson. God det bold. Det er en sindssygt god bold, det der. Kamara. Gen Damas. På kanten nu, og så skal der så flere med i feltet. Glenn Pedersen igen. Mere højde. Vavro. Jamen, 2-3 gange nu. Indlægsmulighederne uden højde. Nemme at clear. Kommer ikke frem til duel. Så
Chukri. Han skal tage det roligt, en ung mand. For han har simpelthen ikke spillet nogen god kamp. Han kan ikke tillade sig på nogen måde at være sur. Han har fået flere minutter på banen, end han fortjent. Det var Olsen. Højere indlæg denne her gang. Også for højt for Grabada. Kan gå ud og plukke den ned. Og igen må vi bare sige, Kamil Grabada har spillet en ny god kamp. Igen, ja. Det har været nødvendigt i dag. Og igen, må vi sige, han har ikke spillet til 0. Det er altså, han har haft 3 clean sheet i den her sæson. De 90 minutter render ud om 20 sekunder. Ja, uden på nogen måde at være ovenpå FC København, så må man bare også sige, det er også en kæmpe kvalitet at kan tage her til Randers uden fans i ryggen med mægtige Manchester United ventende lige om hjørnet, og så kører 3 point hjem. Ja, men 6 minutter, det er altså ikke sikkert, at du kan drage nogen som helst konklusion endnu. Nej, det er det ikke. Måske har jeg skudt Bjørn, før skinnet er skudt. Eller skinnet er solgt. Eller hvad nu er. Ja. Koulibaly. Der er i hvert fald solgt skinnet. Ja. Koulibaly fortsat bremses af Falk. Så er der faktisk plads modsat til indskiftet unge Froholt. Godt lavet af Jordan Larsson. Frispark selvfølgelig. Begået af Hugo Andersson. Men jeg må sige, han har haft en heldig hånd igen med sine indskiftninger, fordi de her varmede jo bænk i starten. Ja. Ham her startede inden og spillede en halvleg. Han siden blev der så af forskellige årsager bragt nye folk ind. Mål. Der klarer sådan oplæg af Ori Oskarsson. Mål af Jordan Larsson. Sådan kan man jo nogle gange slutte kampe bedre, end man startede. Jeg tror ikke, det er ikke mange kampe, siden vi også stod og snakkede med Næstrup. Og han det forhold, det er at bænken kunne vende kamp. Det er jo også det, man er velsignet med, som træner i en stor klub. Det er, at man har kvalitet på mange positioner, og også på bænken. Så er man stadigvæk spillere ude med skade, som også kunne have gjort en forskel her. Diogo. Jørgen Ussi. Men Randers, 4 minutter tilbage. Hvordan skal de komme til den ene sidste pointgivende chance? Første omgang ikke sådan her. Går lige op i fødderne på Jelert. Jordan Larsson. Morty Oskarsson. Skal vi have endnu en scoring fra en indskifter? Nej. Stor chance. Der kunne han have lukket det hele. Godt spillet af Jordan Larsson. Ja. Han har også lavet godt indhop, Larsson. Absolut. Det var Olsen. Han tages ud. Og han kommer Mustafa Issa. Doma. Damas. Koulibaly. Er der mere i ham? En af oplevelserne i kampen, også selvom han ligner at være på den tabende part. Så er der også en oplevelse af det her, lige er for FC København. En dag, hvor der skal bruges rigtig mange kræfter på at komme i duel, vinde bolde. Da han viser sig som en af de spillere, der har haft størst indflydelse på den del af FC Københavns spil. Blokeringer, taklinger. Ja, og kan du huske, at de tabte 1-0 i mesterskabsspillet? Der var det hele, der i interviewet lige efter kampen sagde, at det havde været en flok selvfede og arrogante københavnere. Ja, det var Leas udtalelse dengang, og det,
har han i hvert fald ikke taget med ind her lige det modsatte. Det har i hvert fald ikke været hans tilgang til det. Så sløjt ud i perioder af kamp, store perioder af kamp for FC København, men den selvfede tilgang, det var ikke det, der var grunden til det. Det var grunden til, at det også sløjt ud, det var Randers FC hold, som virkelig også ramte mange gode indslag. Karlgren, der også må stå nede i målet og være ærgerlig, for han har også stået en god kamp. Og selvom han har måttet indkassere tre gange. Ja, det har jo været. Men en god kamp for os og for den neutrale seer. Og selvfølgelig også for, især for FC Københavns fans hjemme i København og området. Er der mere i denne her underholdende fodboldkamp? Lige godt og vel et minut til rest på Keyfers Park. Wessel Dammers lang fremlægning. Hugo Andersson fremme nu. Blevet fremme. Ingen frispark. Koulibaly fortsætter ihærdigt. Til gengæld er det her desværre for Randers ikke med høj nok kvalitet. Ole Oskarsson er sted. Karlgren. 40 sekunder. Det er Næstrup, der står den forsvarende træner. Holdet, der skal forsvare den hjem de sidste sekunder her. Randersbænken, de sidder alle ned. Froholt, indskiftet 17-årig Froholt. Kan gå ned mod mål her. Froholt sparker flat. Yeah. Froholt som ind. Og det er et kæmpe øjeblik for 17-årig Victor Froholt. Første Superliga-kamp og mål. Tredje mål for bænken, tak. Ja, og da han først får mulighed for at spacere ned mod Randers FC's mål, så tager han det selvfølgelig bolden og ansvaret i egen hånd. Dribler ned og fanger Karlgren på det forkerte ben. Super flot afslutning af nogen mand. Ja, han holder ganske kølig attitude udadtil. Er der lige et smil der? Ja, ja. For han må boble af stolthed indvendig. 17-årig Victor Froholt. Målet her. Ja. Fin, fin plads. Jamen, det er jo bare et godt mål. Det er et godt mål. Bolden tæt på fødderne. Overblik over, hvor Karlgren er placeret i målet. Og det bliver det sidste, vi får. De skulle mange pinsler igennem FC København, men de lægger yderligere afstand til forfølgerne i toppen af Superligaen. De vinder med 4-2 efter undervejs at have været gevaldigt ude i tårne på Keyfers Park. 4-2 blandt andet på super indskiftninger fra Jakob Næstrup. FC København overvinder i de perioder så godt spillende Randers hold. 4-2. Hvor er der meget at endevende lige om et øjeblik, når vi er nede i banehøjde hos Simon Egeskov, hos Thomas Gravesen, og jeg sender som en også Flemming Poulsen derned. Bliv endelig hængende lige her hos os.